Ja, så er de klar i buret, Sune. Man kan sige et svensk-norsk opgør. Kender du noget til dem her? Jeg ved, at Abdallah er en super aggressiv striker, og han afviser også at slå handskerne sammen. Så nordmanden appellerer til, at når de starter, så lige touche handsker, men det afviser han. Han vil bare i gang lige så snart René har sat kampen i gang. Svenskeren kommer fra en klub, hvor en af bedste thai-boksere, der kommer fra gennem tiderne, er corner for ham. Så han vil helt klart ind og strike, men svenskeren har jeg snakket med, nordmanden, han er helt klar over, hvem det er, han møder. Har både størrelse på ham og sandsynligvis også et bedre ground game. Og det fik jeg så sagt for tidligt. Abdallah prøver en ledtagning. Kommer godt ind med et slag, og som han faktisk får vendt til et albuestød. Og et rigtig godt albueslag igen fra svenskeren. Abdallah arbejder rigtig godt i klinsen. Og formår at tage den større, holde den større nordmand stangen i klinsen. Og det er nordmanden, der vælger at slippe klinsen. Han er klar i dag, Abdallah. Ja, der var en skud. Stærk nedtagning af nordmanden. Nordmanden blev ramt hårdt der. Ja, han blev ramt hårdt. Ja, det er godt. Han har fået et cut i panden. Jeg synes ikke, det er forkert at sige, at man kunne se det i øjnene på ham. Abdallah, han får trukket fuld guard. Og nordmanden begynder at sætte slag og albueslag ind. Men Abdallah er meget aktiv. Jeg synes faktisk, Sune, at man kunne mærke de der low kicks, der blev sendt afsted helt herud. Der var bund i. Nu eksploderer nordmanden med en by af slag. Men han kommer til at skabe afstand, så Abdallah kommer op. Nordmanden er desperat. Vilde sving. Og den har han tabt, hvis han ikke kan gøre noget snart. Han bliver stoppet om et kort øjeblik. Han er færdig. Hvis han ikke finder på noget snart. Han er færdig. Bare han ikke løber ind i en albu, det gør han lige om lidt. Han glemmer al sin boksning. Alt. Han går på et desperat single leg forsøg, hvor han prøver at tage Abdallah ned. Ja. Abdallah skal se at få skabt afstand igen, og et godt knæ, men det rammer i skridtet, appellerer nordmanden. Men René dommeren vælger at lade kampen fortsætte. Altså, han var så åben for de albuer der, og det er noget, der går ondt. Ja. Nordmanden kommer lidt igen. Men der bliver han ramt hårdt igen af Abdallah. Han snubler, han er ikke ramt. Abdallah kommer ind over med et Superman punch. Og får ramt, men ikke hårdt. Abdallah bliver ved med at lægge pres på nordmanden, der nu har grebet om Abdallahs arm. Han for at få bremset Abdallah, prøver at lægge op til et submission-forsøg. Han er større, han er stærkere. Måske får han vendt Abdallah. Det vil være vildt. Ej, han må slæbe. Og så kommer han. Øj, han bliver ramt i skridtet, nordmanden. Øj, svenskeren står næsten og vælger, hvornår han skal slå. Nu skal han komme igen, nordmanden. Og du mener ikke, at René skal gå ind og stoppe der? Det er professionelt det her, det er cuts. Der er ikke, fordi du bløder, er det ikke farligt. Og han kæmper, og han forsvarer sig. Ergo har vi en kamp. I det øjeblik, han ikke vil vise sig tegn til at kunne forsvare sig, så er det dommerens opgave at gå ind og stoppe kampen. Ja, men det her, det er professionelt. Han skal slås tilbage. Han slår tilbage, han kæmper. Nu skal der ske noget, nu skal han finde på noget. Ej, han glider det her, det er synd. For det var et rigtig godt high kick, der overrasker Abdallah lidt. Men det får ikke tyngde, fordi han glider. Dem er sad rent. Nu skal han dø. René appellerer for nordmanden til at reagere, ellers så vil han stoppe kampen. Ja, stop. Og der stopper han. Ja.
kamplederen. En vild, vild kamp. Meget, meget vild kamp. Meget, meget vild kamp. Nogen vil sige, det er MMA, når det er bedst. Nogen vil sige, når det er værst. Men det er MMA. Og det er det, der gør det interessant. Ja. Det er to mænd, der går lignende ud. Det er alle de kendte stilarter, vi kender inden for kampsport, sat ind i en ramme, hvor det er muligt at bruge dem. Ja. Der foregår ikke noget her, som du ikke finder i andre kampsportsgrene. Nej, nej. Her er det bare sat sammen. Der er selvfølgelig gulvkampen med slag, der adskiller sig grundlæggende. Men om du bliver slået stående eller slået den lille nede, det er ikke grundlæggende ligegyldigt. Det er virkelig bare boksning. Vi har Men det er klart, at der er nogen, som ikke har været vant til at se det her, som har taget en dyb indånding. Det er klart. Vi MMA-fans ligger jo heller ikke skjult på, at det er voldsomt. Det er styrtløb også. It was a very, very, very tough fight. You hit him with all you had. Yes. How did you see the fight? It was very strong. I didn't expect that, but it was very strong. I gave all my power all the time, 100%. Were you surprised he could take so much? Yeah, absolute. It was hard hits, but he could take a few hits. It was my elbows maybe that cut him, and he, yeah. When did you know that you it was your fight? From the beginning, before I stepped the ring, the cage. I always think like that. And what now? Now, go home, sleep. You deserve. Yeah. Congratulations. Thank you. Så har vi fået amerikansk besøg lige pludselig, og det er jo altid noget, der pynter på, hvad enten det er boksning eller MMA. Hvad kan vi forvente her, Sun? Aaron, han er egentlig bosiddende i Tyskland, hvor han er soldat, og han har trænet og kæmpet en del, men jeg har ikke i tvivl om, at den her ramme, det er nok en af de lidt større, han har prøvet. Og for Philip Fortuna, så vil han rigtig gerne ind og bevise, at hans record på 1-1, den skal både hedde 2-1 og 3-1 og 4-1 i fremtiden. Jeg synes, amerikaneren starter godt. Lægger hele tiden lidt pres på Philip. Øj, og er lige ved at snyde med et spark til hovedet. Jeg tror, Philip er lidt overrasket over, hvor aggressiv amerikaneren kommer ud. Han bliver ramt i skridtet der. Og dommeren ser det ikke og stopper ikke kampen. Amerikaneren er alligevel rutineret nok til, at han ved, at han skal kæmpe videre. Han bliver nødt til at kæmpe videre. Men det giver en åbning for Fortuna. Fortuna skal passe på, at han ikke hiver i hegnet. Amerikaneren kommer lidt igen nu. Rigtig fint. Rigtig fint. Ja, han skal lige ryste den der, så. Ja, jeg var lidt nervøs for, at Oh! Nu skal dommeren vågne op. Han advarer ikke anden og tredje gang, da Philip griber i buret. Og han herfra ser det ud som om, at han sparker amerikaneren, selvom amerikaneren har det, der hedder en three point. Det vil sige, at han har tre kropsdele i gulvet. Knæ og en fod og en hånd i det her tilfælde. Men kampen må fortsætte, så længe the fat lady sings. Han kom godt ud, Aaron Blunt der, men han har også en rekordliste, der hedder 4 sejre og 5 nederlag. Det er nok en enten eller mand. Han har erfaring, og hvis du bliver ved med at kæmpe med så mange kampe, og den gejst, han kommer ind med, så er det fordi, du vil det her. Så er det måske i virkeligheden mindre, om du bliver den næste nye stjerne, så er det fordi, du elsker det. Han prøver sådan lidt funky slag. Slag med bagsiden af den ene hånd. Ej, der bliver han ramt i skridtet igen. Ja.
han tager det pænt, men den sidder der altså til, hvis han bliver ramt igen. Man kan høre, at crowden er på Philips side. Philip kommer fra en stor klub her i København. De er selvfølgelig på hans side. Herfra, hvor jeg sidder, så kunne jeg godt have ondt amerikanerne en pause lidt tidligere. Fordi det var der i hvert fald mere end en anledning til. Philip får også en henstilling af dommeren nu. Men det er svært at dømme i de her kampe, fordi hvis vinklen ikke er rigtig, så er det fuldstændig umuligt for dommeren at finde ud af, om det er skuespil, om der reelt er noget i det, eller... Vi er i gang igen. Nu må Philip for eksempel ikke lave et knæ, som vi så i den position. Nej, fordi han lå lige til det jo ellers. Han lå lige til det, men amerikaneren havde det, der hed en three point igen. Han havde mere end bare to fødder på jorden. Og så må man ikke... Så må du ikke slå og sparke til hovedet. Men jeg kunne godt forestille mig, uden at have set Aaron Blunt før, men hvis det går amok det her, så tror jeg, han taber alt, hvad der hedder hovedet. Det kunne man godt frygte. Han går stenhårdt på de der takedowns, og dem skal han altså til at have noget mere ud af. Ellers så bliver det simpelthen for hårdt mod en så stor modstander. Philip Fortuna får nogle gode slag og nogle gode albuer ind. Jeg tror, at Philip han er ved at få arbejdet hooksene ind, som det hedder. Det vil sige fødderne på indersiden af modstanderens ben. Og dommeren han ser ud til at være klar til at stoppe kampen, hvis amerikaneren han viser tegn på ikke at forsvare sig. Han er meget tæt på at stoppe den nu, dommeren. Meget tæt på at stoppe. Meget, meget tæt. Amerikaneren bliver nødt til at hive noget op af posen nu. Og der sidder choken. Ja, der er langt til Danmark. Og langt hjemme uden. Det var en hård opgave for amerikaneren, det her. Fysisk er Fortuna et hus, også i 84. Amerikaneren kæmper både i den her vægtklasse og i en lavere meter 77. Men jeg synes godt nok, at amerikaneren viste godt og kampvilje. Good fight. What was your game plan? Well, my game plan was to stand with him, but he sort of took me out of my element. He surprised me, and I just had to adapt. And I realized his takedowns weren't that good when he got stopped. So I thought, okay, well, on the ground, I'm a lot better than I thought I would be against him. So the stand-up wasn't working, so I took it to the ground, got the W there. And for me, it's about winning. So if I got to change the game plan halfway through, we've trained backup plans, and it came out. How did you feel about getting control? I felt like I had control enough. Like when he hit me, I reacted a little bit. I was a bit too jumpy, but I calmed myself and I was like, all right, well, this is not working to stand up, so I'm gonna just take it the other route. Went there successfully and felt like I wasn't threatened at any point in the fight. He was almost everywhere all the time, but you seemed quite calm. Yeah, we looked at his tapes and he's like a monkey. Dudes all over the place, ground up, jumping, all that stuff. And he brought it today, and I knew he would. He didn't disappoint in that way. He brought some crazy stuff, but I felt like we planned to stay calm with all this. I did, and I took him out the way I had to. He definitely came for the fight. What's your plan, future plans right now? Future plans, right now,
I'm going to go thank all my friends, my fans, my teammates, family. All of them helped me get good. All of them helped me prepare for this. I'm going to get drunk tonight with everyone. Probably drink out of this thing if I can take, yeah, drink out of this thing. And back to training. September 15th, you guys can see me fight at European MMA 1. I'll be fighting someone bigger, someone better, and I'll be better for sure. Wish you look forward. Thank you. Congratulations. Det er jo en kamp, den her zone, som du har glædet dig til. Udover du også har glædet dig til de andre selvfølgelig, men hvorfor præcis den her? Jamen fordi Ironman, sprællemand, der kæmper til sidste sekund, og Kenneth har brug for at komme rigtig stærkt ud af den her kamp, fordi han havde et træls nederlag fra sidst han kæmpede. Og jeg ved fra Ironman, han har glædet sig til denne her. I love Kenneth style, som han siger. Så det her, begge vil ind og vise noget, begge vil ind og skabe en kamp. Hvad er det for nogle stilarter, der kolliderer her? Ja, lidt kan man sige, at Kenneth måske vil dominere det stående. Men Hiram, han er uorthodox, og han laver nogle vilde ting. Og han er bare uorthodox, og han elsker at kæmpe. Han står og smiler, når han skal ind. Han glæder sig til det her. Han vil gerne. Hvor Kenneth er lidt med den der hardcore sportsmand, der kører lige på og har et mål. Udmærket kontra for Hiram. Kenneth bliver ved med at lægge pres på. De sidste par kampe har Kenneth været lidt mere kontrafokuseret, hvor jeg synes, at han tager initiativ fra start her. Og det er Hiram, der får lov til at løbe rundt. Nu ser vi, om Kenneth kan bevare presset. Hiram er kommet lidt igen. Han virker meget fedt, Kenneth. Det er han. Det er aldrig formen, Kenneth går ned på. Det er stensikkert. Der connecter han faktisk med højren, men får ikke rigtig bund i. Det er lidt ærgerligt. Lige på halvdistancen, hvor han først slår venstre og så højren, der går Hiram frem. Men den rammer også delvis skulderen, tror jeg. Hiram får tokket sin kæbe godt ind. Hiram forsøgte et takedown-forsøg, som Kenneth hurtigt afvist. Og det, der var interessant ved det, det var, at Hiram med det samme kommer op og står og slår et hook efter Kenneth. Der bliver Kenneth faktisk ramt på vejen. Der bliver han krydset fuldstændig. Men den sidder heldigvis ikke hårdt. Man kan sige, at Hiram, han er så spralsk. Han har ikke rigtig fødderne i gulvet, som vi snakkede om tidligere, når han slår. Den kunne jeg ikke rigtig se. Det ser ud som om Kenneth connectede. Der er Kenneth. Kenneth bliver faktisk ramt på kæben igen af Hiram's højre hånd. Ja, der... Kenneths corner råber også, at nu skal han få hånden op til kæben og sørge for at holde den dækket, når han ikke slår. Hiram Rodriguez er så rutineret. Han har fundet ud af, at den højre hånd kan han altså godt komme ind og krydse med. Ja. Det har han læst. Der er Kenneth til gengæld ved at ramme med højren, men den glider af på brystet af Hiram. Hiram, han skaber en kamp nu. Hiram, han er tændt. Han er tændt, og han går ind og slår sin højre hånd direkte. Det kræver altså, at man føler sig ovenpå. Især mod en som Kenneth Rosford. Kenneth Rosford har jo i de sidste par år været absolut top i MMA som stand-up fighter. Og her holder han Hiram, mens han kigger over på sit hjørne og lige lytter efter, hvad der bliver sagt. K-
Kenneth blev rystet her før. Men er helt tydeligt klar igen. Rykker lidt på næsten. Kan ikke rigtig høre og forstå, hvad det er, hans corner siger. Men det er rutineret, det her. Begge to. Corner appellerer til Kenneth. Han skal sparke højt, og han skal sætte det op med slag. De vil have Kenneth til at gå frem. Det, der sker med Hyrams stil, det er, når han flagrer så meget, så når han er under pres, så er der ikke rigtig bund i det, han laver. Hvorimod, hvis han får lov til at køre sine ting, så bliver han farlig. Så derfor bliver Kenneth nødt til at gå frem. Der tror jeg, Kenneth ramte igen. Vinklen var lidt skæv for ham. Det virkede, som om han fik slået en højere overhand indover. Altså, man må jo også sige, at jeg har set Hyrum et par gange faktisk. Altså, han er jo ligesom så mange andre sportsfolk en af dem. Hvis han først kommer i gang, så er han farlig for alle. I hans forrige kamp på Casino Fight Night, hvor han kæmpede mod Cole Lauritsen, som er fysisk meget større kæmper, der gav han jo gas hele vejen. Åh, flyvende knæ til Kenneth. Men jeg tror Kenneth fik dækket den. Han virker ikke, han rynker lidt på næsen af den. Jeg tror, det er okay. Kenneth virker ikke berørt af det. Hyrum er lidt for god efter publikums mening, men han elsker at være derinde. Ja. Og han er en sprællemand, også mentalt. Ja, ja, klart. Helt klart. Hvad skal Kenneth gøre nu? Kenneth skal holde sig til sin gameplan i forhold til at gå frem. Og så skal han passe på, at han ikke er for låst i nogle faste kombinationer, men at han åbner lidt op. Vi så lige så snart han i starten af kampen, der slog en kombination på et tidspunkt, hvor han sparkede. Han gjorde det godt nok, mens Hyrum gik frem, og derfor så sad den sådan lidt halvt på brystet af Hyrum. Gjorde ingen skade, men det bremsede Hyrum. Hyrum virker rimelig cool over for Kenneths lagkombinationer, men hvis Kenneth begynder at sparke noget mere, så tror jeg, det kan blive rigtig presset for hollænder. Så kan man jo tænke og mene om, hvad man vil, men det giver super fede kampe. Og han gør det altså. Det her, det gør han ikke for pengene. Det kan jeg være stensikker på ude. Jeg tror, det er vigtigt, at Kenneth ikke lader sig stresse af de der små juleleje, Hyrum render rundt og laver. Appellerer med paraderne nede og vinker lidt af ham og sådan noget. Noget, jeg aldrig ville være nervøs for. Det er han. Det er aldrig formen Kenneth går ned på. Det er stensikkert. Der connecter han faktisk med højren, men får ikke rigtig bund i. Det er lidt ærgerligt. Lige på halvdistancen, hvor han først slår venstre og så højren, der går Hyrum frem.
svær at kæmpe. Jeg tror det. Han var under pres i tre fulde runder mod K. Lauritsen og var super aggressiv i sidste minut og tredje runde. Forrige fighter kan han sammen skal huske at sige, at Fighter Gala kommer til København 5. september på sine Fight Night. Der er billetter allerede på 1. juni på billetten. Det er godt op at komme igen, Rosford. Det rammer ikke. Han skal ned, før han stopper. Altså selv når han bliver rammet hårdt, så virker det bare som om, han bliver endnu mere inde i de øjnene. Godt smart til kroppen, der gik rent ind der. Hvis det fortsætter sådan her, så kunne det være, at Kenneth formår at slide Heidom op. Og Heidom bliver også nødt til at gå på en takedown. Han vælger at tage Kenneth ned nu. Det her, det har været en styrke for Kenneth tidligere at komme op herfra. Lad os se, om Heidom er i stand til at holde ham nede. Kenneth har aldrig været specielt bange for nedtagninger. Og han hører nu, der bliver banket i bordet, der er 10 sekunder tilbage. Der bliver markeret rimelig voldsomt over fra Heidum til... Ja, og Kenneth viser til dommeren, han godt klar over, at den var skæv. Han laver en albu til siden, ryggen af Heidum. Ja, han ser lidt mere anstrengt ud nu, Rodriguez. Jeg vil sige, anden runde her, det var Kenneth. Alt andet lige. Første runde vil jeg lade være op til pointdommerne. Det bliver vinderen af tredje runde, tror jeg, der tager kampen hjem. Hvis ikke den bliver sluttet før tid. Altså man kan sige, prøv at lægge mærke til, når de går i deres slagdueller derinde, hvis der kommer nogen her. Det gør der formentlig. Når Rodriguez han kikser med sin slaghånd, så er det ligesom om, han vælter lidt lige over i krydsen. Han falder med hele sin krop ned i den, og Kenneth har jo været ved at læse den et par gange. Hvis han går ind og rammer der, hvor han er på vej frem og har kikset, så er jeg spændt på, om han bliver stående. Og så igen, hans flagrende stil igen, gør jo også, at der ikke er så meget bundeslag, når han kommer nødvendigvis ud af balance, når han svinger og springer så meget rundt. Og det Kenneth også udnytter, synes jeg, rigtig godt. Når han formår at lægge pres på Heidum, så bliver der plads til sparken, fordi Heidum valser rundt. Ja, interessant. Omgang, der kommer nu. Formentlig noget, der kan afgøre det. Eller det er noget, der afgør kampen. Det er rigtig spændende, det her. Heidum vil alle gang i publikum. Det kan jeg godt lide. Begge kæmper viser, at de lige vil hilse ind tredje runde. Og det er altså sportsmænd, det her. Det er, de går ikke ud bagefter og sure på hinanden. De vil have en god kamp. Det er det, der handler om. Nu begynder Kenneths højre spark til kroppen, og Heimann må gå ind, også selvom man ikke sætter dem op. Heidum, han får albuerne lidt tættere ind til kroppen nu. Det giver meget god mening. Jo, men hvis Kenneth rammer med de
Om der så er albuer, de ryger altså bare med ind, jo. Vi nu stående, Kenneth. Jeg kunne godt tænke mig at se Kenneth fortsætte. Det er jo rigtig godt at tænke mig at se Hyman prøve en nedtagning. Jamen, han er nødt til at prøve noget, Hyman, for han er ved at tage kampen. Det er der nok ikke nogen tvivl om. Hvis du fortsætter sådan her, så vinder Kenneth. Oj. Bliver han nødt til at blive stående, Kenneth. Han begynder at hoppe frem. Åh, et godt spark til kroppen, der faktisk er ved at vælte Hyrum. Og god højre for Kenneth, der går ind. Kenneths corner appellerer til, at han skal sparke til hovedet også. Lad os se, om Hyrum bliver overrasket. Kommer nu. Så Kenneth, pas på, han ikke tænker kun i knockout med benet. Han skal fastholde boksning, han skal fastholde og gå frem, for det er der åbningerne kommer. Kenneth har fået, er det næsten der løber? Godt spark til kroppen. Hvis han sætter den op i hovedet næste gang, så tror jeg, at den er der, for Hyams arme, de hænger meget. Han skal holde presset, Kenneth, nu. Hyam, han bliver altså ved til det slut. Åh, den vidste Hyam kom. Han er altså rutineret nok. Det gør han altså godt, Hyam. Ja, han bruster lidt. Han stønner lidt mere over det, Hyam. Han er ikke helt så eksplosiv som før. De der spark til kroppen, de må altså også suge noget vand. Men han er tough, Hyrum. Jeg er imponeret. Han har i hvert fald taget 5, der er gået rent ind. Frem igen, Kenneth. Rigtigt. Kenneth bliver nødt til at spice det lidt op. Hvis det er rigtig fornuftigt også, at han indimellem sparker Hyrum på benene, så Hyrum ikke får lov til at læse sparkene længere på noget tidspunkt. Vi er så småt ved at gå ind i kampen sidste minut. Han bliver ved med at komme, Hyrum Rodriguez. Der er ingen, der stopper her. Kenneth er lige ved at få et knæ ind. Hyrum virker upåvirket. Kenneth forsøger med en overhand og et flyvende knæ. Hyrum, han får pareret begge. God kamp. Super kamp. En kamp begge kæmper kan være super stolt af. Men jeg tror ikke, der burde ikke være tvivl om, at Kenneth vinder den her. Og man kan også se på Kenneth, at han har dog mærker efter en hård kamp også. Den var ikke gratis. Nej, den var ikke gratis. Det kan man godt sige. Skal vi lige have samlet pointdommernes scorekort ind? Så tror jeg, vi har en afgørelse.
afgørende. Han er meget, meget lidt tilfreds, Syram Rodriguez. Tillykke med sejren, Kenneth. Rodriguez, han viste, at han var lidt utilfreds med, at han ikke fik sejren. Men udefra så det ud, som om du vandt. Hvordan havde du det selv? Jeg føler, at første omgang går måske til ham. Altså, han var lidt mere, altså, jeg vil ikke sige mere. Jo, han var måske mere effektiv. Han lavede mindre, men han var mere effektiv. Men så begyndte jeg stille og roligt at få presset ham. Og der er ingen tvivl om, jeg rammer ham hårdest. Altså, det kan jeg se på ham. Altså, jeg er ikke rystet, så... Jeg kan se, at han dingler lidt, så jeg rammer ham rigtig mange gange i maven med min spark og sådan noget. Det virker som om, når du holder presset på ham, så er du ret godt styr på det. Når du giver lidt slip, så får han lov at komme ind. Ja, det er helt korrekt. Altså, det er det, der sker. Lige snart jeg begynder at lave sådan noget med dansk tilbage, så er det, at han begynder at få lidt overtaget. Så derfor jeg hele tiden holder presset på ham. Så. Men han er en hård hund, fordi du rammer ham, altså, så vi kan mærke det helt ned på 8. række. Ja, men det er helt vildt. Altså, hvad han ikke kan tage. Altså, jeg normalt sparker jeg folk ned med det spark der, og han blev bare stående. Altså, jeg ramte ham klokken så mange gange. Altså. Hvordan er det at være op mod sådan nogen, hvor man er vant til, at de ligger sådan ned, så bliver bare stående? Jamen altså, det var fedt, men det er også lidt ærgerligt, når man ser, at man rammer ham rigtig hårdt, og han bare bliver stående, du ved ikke, så... Det er okay. Hvad så nu? Hvad siger det her der? Hvad skal du? Jamen altså, jeg havde et nederlag for ikke så lang tid siden, du ved, og det her, det var lidt en kamp, hvor jeg skulle finde ud af, om jeg stadig havde det i mig og havde lyst og sådan noget, ikke? Og det var pisse sjovt, altså, undskyld mit fransk her, men... Det så i høj grad ud, som om du stadigvæk har det i dig. Ja, præcis. Det føler jeg også nu, og det var rart. Jeg har hygget mig, og der kom i gang. Tillykke med det. Ja, så er der altså skruet 120 kilo på her. Vi skal lige skynde os at sige, at der er jo masser af MMA i vente i nær fremtid. Det er rigtigt. Fighter Gala Pro-delen går over og ændrer navn til European MMA. Og 15. september kan man se Casino Fight Night her i København. Og der er billetsalg allerede fra 1. juni. Og igen 13. oktober i Aarhus. Og 2. november i den store sal her i Falconer Center. Så 2. november tilbage i København i den store sal i Falconer Center. Så... Ja, en spændende tid i møde, og så kommer der til at være en helt ny division af amatører, som fortsætter under Fighter Gala-navnet, hvor morgendagens stjerner de vil blive opdyrket, og det bliver 6. oktober i København. Nu står der så to af dem derinde, som er gået den hårde vej. Hvad kan vi forvente os her? Jamen altså, Colombo, som ligger øverst nu, han havde en klar forventning om, at hvis han kom øverst, så ville han kunne dominere med slag. Det ser jo rigtigt ud lige nu. At den gameplan holder. De er begge to ikke uerfarne træningsmæssigt, men har ikke så mange kampe i MMA bag sig. Han arbejder rigtig godt med albuerne. Colombo har haft en del thai-box-kampe med albuer, så det ligger lige til for ham at bruge dem. Og dommeren, der bliver klappet, og dommeren stopper kampen. Yeah. Det var altså også nogle alvorlige albuer, han fik sendt afsted der. Ja, det var en smidt præstation af Slovakken. Det hedder det ikke, når man er slovenisk. Men det, han havde ikke noget at komme med. Han bliver lagt på siden og kan ikke engang vende ind i Colombo. Det er problematisk. Kom over lyset. Det gik noget hurtigt. Gik det hurtigere, end du havde regnet med? Ja, meget. Ja. Vi regnede med, at han kom ind på mig. Men så lå den til, at jeg kunne tage ham ned. Ja. Og ja, så er jeg gammel tager drenge, så kommer albuerne. Ja. Og de kom videre med tungt? De kom hurtigt, de kom tungt. Kom mange af dem. Ja. Og vidste du godt, at han var færdig? Da han lå knappe i gulvet, vidste jeg godt, at han var færdig. Ja. Dernæst sagde dommeren sagde et par gange, forsvar dig selv. Og det han gør, det er, så giver ham flere albuer, så begynder han at ligge og klappe. Så tager bare due to strikes. Så gør man det, ikke? Vi nåede aldrig rigtigt at se, hvad din gameplan var, så hurtigt gik det. Men hvad er du forberedt? Jeg vil stå op med ham. Alle, der har spurgt mig, har jeg sagt venstre, hvor er det, 4 minutter og 11 sekunder, venstre hook. Men så langt nåede vi ikke. Så masser af albuer. Masser af power også. Hvad tænker du nu? Altså, men, det er en god, stor sejr. Hvad skal der ske? Stort, fedt bælte. Stort, fedt bælte til de store drenge. Ja. Det er det eneste. Det vi ser efter.
Hvornår ligger det sådan ude i fremtiden? Jamen, lige så snart jeg får chancen. Altså, jeg er fit for fight. Jeg er ingen skader eller noget som helst. Prøv at ringe igen i morgen, står. Så er du klar til at gå ind og tage de... Jeg er klar lige så snart, der kommer. Hvis der er nogen ringer i morgen, så kommer jeg afsted om en uge. Det er jeg er klar på den. Vi glæder os. Lykke med det. Tak skal du have. Lidt psykologisk spil her, umiddelbart inden. Hvad lagde du mærke til omkring Dalbys modstander? Jeg lagde mærke til, at Dalby han går frem og tilbage og hele tiden står og sender øjne over til Christian Bazan, som ikke tør svare igen med blikket. Han undviger blikket. Altså, jeg vil sige, Sune, enten er Bazan meget, meget cool, eller også er han ikke helt sikker på, at han brød sig om at være derinde lige nu. Og faktisk et spark ind, men bliver bremset af Dalbys slag. Nu ser man, han kan ryste af sig. Han fik lige en kombination, der fulgte efter her. Nu skal vi passe på Nicolas. Godt kom næsten en albu ind der fra Nicolas. Godt low kick fra Prinsøren. Det får han ikke lov til at lave to i træk af. Godt svar igen fra Nicolas, der kommer igen med både spark og slag. Og ligesom Prinsen han prøver Superman punch, så træder Nicolas ind med et slag og får koblet. Nicolas kommer øverst i mount. Nu må vi så se, hvor dygtig en grappler Prinsen er. Nicolas har udviklet sig enormt fra at være en rigtig dygtig stående kæmper til at være mere og mere all-rounded. Brinsand prøver at gå i brug, prøver at få vippet Nicolas af. Nicolas får bevaret på positionen og får slået nogle rigtig hårde slag til siden. Det faktisk gør, at Brinsand han sænker sine parader, så Nicolas han kan komme op og sidde. Kommer godt, en god albu og et godt slag. Jeg tror ikke, Brinsand får ham af. Nicolas ved, at han har masser af tid. Han har ikke brug for at forsere nu. Han skal bevare det dominansen. De er ved med at slå. Og enten med på, at Brinsan går i panik og vender ryggen til, så han kan choke ham ud, eller afslutte med slag. Han har i hvert fald hænderne fulde i øjeblikket, Christian Brinsan. Det er ikke en ønsket position for nogen at ligge der, hvor han er lige nu. Kom en god albu ind. Rigtig god albu igen. Nicolas laver et lille nik. Han hører, hvad hans corner siger. Jeg synes egentlig, at Brinsand, han
Han tager sin bank med oprejst pande. Ja, der er noget af det, der går igennem. Der er ja, albuer, der kommer ind. Det er der. Ja, han kæmper sin chance. Nicolas kobler på en figure four på armen. Lad os se, om han kan få lov. Og det giver en åbning til Brunsan, der forventer, men Nicolas er hurtigt op igen og får grebet. Får ikke fat om hovedet, men de lander i en clinch med Nicolas, der kobler om ryggen på Brunsan. Godt knæ til låret for Dalby. Det er noget, der slider. Nicolas bliver ved med at bevare presse på Brunsan op ad buret. Får fat under ham og får løftet ham op og slammet. Altså Nicolas er i Brunsans guard. Altså nu skal Nicolas jo lige køre den hjem først selvfølgelig, men han virker som om han bare er stærkere i alle facetter. Ja, vi kommer ikke udenom, at Brunsan han skal have et lucky punch ind, eller en helt tilfældig submission for at afslutte den her kamp. Og det tror jeg ikke på sker. Nicolas er alt for kontrolleret til det. Men som sagt, hvis man vil se mere af det her, så European MMA 15. september på Casino Fight Night i København. Og der er billetsalg fra allerede 1. juni. Og ellers så www.fightergala.dk. Der kan vi læse mere om de kommende shows. Han er lidt alene derovre, Brunsan. Der kommer hans corner ind. Ja. Hvad er det klogeste, man kan sige til sådan en mand lige nu? Hvad er plan B? Kan du huske den? Hvad er plan B? Men altså, det er jo, man må sige, at hvis man sammenligner med boksestævner, hvor der er folk, der er gået ned for det der, som han har taget imod Brunsan, han er der kommet for at tage sin chance. Der er ikke noget, da jeg snakkede med ham i forgårs, så siger han, my fight of a lifetime. Han er her for at tage chancen. Det er enormt svært at skaffe folk på det her niveau med så kort varsel til en modstander som Nicolas Dalby. Fordi folk har så meget at miste på det niveau. Så at skulle tage kampen med 3 ugers varsel har været svært at skaffe en modstander til. Og Brunsan, han har måske ikke lige den fight record eller modstander nok af høj kaliber, der gør, at han nogensinde vil være førstevalg til Nicolas. Og det ved han også godt selv. Og han ved godt, at det her det kan være hans adgang til nogle store shows. Brunsan, han har prøvet et par gange med nogle albuer. Han har tydeligvis elementer for noget thai-boksning, men om det ligger naturligt til ham, det er svært at se. Hans timing er skæv i forhold til Nicolas. Hver gang han prøver noget, eller hver gang Nicolas gør noget, så kommer Nicolas videre med et slag eller et spark. Også når Brunsan stopper med at slå og spark. Ja, man kan også se, det er ret tydeligt herfra, hvor vi sidder nu. Nicolas har en betydelig større fysik end Brunsan fra vægtklassen. Og det er noget, Nicolas har arbejdet med. Han har arbejdet på at tage på i muskler. Sådan så han bliver så fedt som muligt for sin vægtklasse. Godt knæ, Nicolas får smidt op der. Ja, det er de der åbninger, som kommer, når man tvinger sin modstander til at hele tiden være på hælene. Nu
kommer der et til. Nej, han får drejet sig ind i buret. Nu kan han være, nu er han der igen. Nu kommer den. Der var den. Tager dem pænt, men de akkumulerer sig jo. Det er jo det, og han får sat, og det giver også åbninger til kroppen, hvor han også får sat nogle gode knæ. Men der er ikke noget klønt fra prins Hans tid. Han bliver ved. Kampen genstarter. Og det er lige præcis de der sneaky ting, man skal passe på. Det er hans chance, prins Hans, at komme med et eller andet totalt overraskende. Men Nicolas, han bliver bare tændt og kommer på igen. Nicolas vælger at tage ham med. Hans cornerklub råber også, at han skal gøre det. Og det er selvfølgelig, fordi der har de lige set ham, hvor dominerende han er. Altså, hvis man bliver klippet af sådan en albu der, der kommer den vej rundt, så er det altså slut. Det er jo det, og det vil være katastrofalt for en flot rekordliste, som Nicolas har, og skulle have det her som sit nederlag. Ikke det med sig, at prins Hans er en dårlig kæmper. Han er bare ikke... Han er bare ikke helt på Nicolas' niveau. Men prins Hans, han kæmper, han tager sin udfordring. Nicolas arbejder godt med både slag og albuer fra mount igen. Er han ved at skride ind nu, kamp med dommeren? Han vil have et effektivt forsvar fra prins Hans side. Ja. Og han vil ikke risikere, at der pludselig sidder et rent slag. Nej. Og at der så bare havler ned over ham. Jeg tror, han lukker den lige om lidt. Jeg tror, han lukker den nu. Det var sidste chance til prins Hans. Så bliver den lukket. Han har fået et kort, tror jeg. Jeg kan ikke se det herfra, men lægen bliver i hvert fald kaldt op. Ja, han har fået et alvorligt kort. Mens der lige en kort pause, vil jeg lige slå en til et slag for den amatør. Den serie amatørstævner, der kommer 6. oktober i København, starter Fighter Gala som ren amatørstævne med åbne DM og med DM-kampe. Plus det vil blive afholdt stævner i Jylland løbende. Alt sammen på fightergala.dk kan man følge med i det. Og med det niveau, vi har set i dag, så skal man ikke være blege for at tage til et amatør-event. Nej, bestemt ikke. Bestemt ikke. Kampen genstartes der, hvor den bliver afbrudt. Fordi Nicolas har en dominerende position, og det er prins Hans, der er cuttet. Så er det selvfølgelig ikke rimeligt, hvis de skulle starte stående igen. De der albuer, som de bruger derinde, det er altså også noget, der laver kort. Ui, den gik rent ind. Runden er snart slut. Nicolas vil gerne have den afsluttet nu. Han slipper for at skulle ud til endnu en runde. Han er tof, prins Hans. Det må man give ham. Der var en albueslag, der gik rent ind. Der var albu, der gik lige midt imellem paraderne. Der har han ikke engang til en choke. Nu skal han se, om han kan nå det inden der tid. Jo, han overgiver sig. Det er slut. Jeg synes, vi skal sende stort tillykke til Dalby. Flot, klart bedste fighter. Ingen tvivl. Han gjorde, hvad han kunne. Han var bare overmatchet. Ja, han gik to fulde runder med Nicolas Dalby. Det er fint nok. Jeg er alt andet lige. Fighterhjerte.
beskeden pokal til Nicolas. Mine damer og herrer, vi har en afgørelse. Europamester vinder ved en tap af Nicolas Stenberg! Vi har en kæmpe hånd! Den ser vi fra det sund! Nicolas Stenberg! Det var lige efter bogen. Altså, det var selvfølgelig spændende, og vi sidder med nerven ude på tøjet. Man, du havde styr over det hele vejen igennem. Ja, jeg synes faktisk, han var svær at time stående. Det siger jeg jo næsten hver gang nu, men han brawlede meget ind, og jeg kom til at stå og bump med ham i stedet for at køre mit fine og tekniske hurtige game, som jeg kan. Men ja, altså, jeg fik meget på ham i rigtig, rigtig lang tid. Fik smidt nogle sindssyge albuer i hovedet på ham, og jeg forstår ikke, hvordan fanden han ikke quittede før, altså. Nej, jeg skulle lige til at sige, altså, vi må også give ham lidt credit derop, fordi han kæmpede jo sin chance, han var bare overmatchet. Ja, for helvede, altså, jeg har set noget video med ham, og lige bortset fra hans allerseneste kamp, der har det ikke, altså, det har ikke set exceptionelt ud. Så jeg vidste godt, at han ville komme noget hjerte efter at se den sidste video, men jeg havde ikke, altså, jeg havde ikke undervurderet ham, men han kom i hvert fald med mere i dag, end jeg måske havde regnet med. Hvor opmærksom, ja, det var du selvfølgelig, men han kommer med nogle, skal vi sige, lidt sjove pussy ting med sine albuer, så man prøver at komme ind og lave et lucky punch med i virkeligheden, men det havde du set. Nej, så han har ikke lavet sådan nogle spinning ting før, hvor han drejer rundt. Det har jeg ikke set ham lave før, men jeg har mødt nogle modstandere, som gør det før, men jo, jeg blev overrasket, den sad klokkeren, så den skal han have credit for. Jeg lagde mærke til i starten, du prøvede at få øjenkontakt med ham, men det var han ikke så glad for. Nej, altså vi havde en plan fra starten om at prøve at sidekamme og hisse og holde øjenkontakt og være aggressiv. Var han det samme tilbage? Fint. Begyndte han at kigge væk og sådan noget, så kunne jeg måske få det psykiske overtag. Hvad så nu? Fordi at du bliver bedre og bedre hele tiden, ikke? Hvor langt tænker du? Jamen altså, hvis jeg kan få en kontrakt med UFC eller et eller andet turnering i USA, så er det jo fedt. Altså, det er jo målet for alle, der kæmper. Det er jo i sidste ende at komme til UFC. Men altså, jeg tager det en kamp ad gangen, så nu må jeg se efter den her kamp. Kommer der nogle tilbud fra udlandet, så er det super fedt. Gør der ikke? Jamen, så kæmper jeg bare videre, altså. Den chance skal nok komme. Jeg ved, jeg har værktøjerne. Du har værktøjerne, men vi kan alle sammen blive bedre. Når du skal hjem og tilbage til tegnbordet igen, hvor er det så, du skal ind og sætte ind for ligesom at tage et ekstra step? Jamen, det vil nok være min clinch. Mulighederne for clinchen varierer det lidt mere. Arbejde med knæene og albuerne, nedtagninger og få lidt bedre flow, i stedet for at ståle en position og prøve ingenting. Tillykke med det. Tak skal du have. Ja, så er vi nået dertil, hvor vi lige skal sige pænt tak for i aften efter nogle, synes jeg i hvert fald, meget overraskende, dygtige, gode kæmpere på amatørniveauet, og så bliver det jo bare stille og roligt bedre hen ad vejen efterhånden som de professionelle. Alt i alt, Sune, det er dig, der har forstand på det. Kan vi ikke godt være glade og stolte af så den aften her? I det store hele, jo. En eller to kampe havde jeg godt set med et andet udfald eller et længere forløb. Og sådan vil det altid være. Rammen var fantastisk. Alt andet lige. De kampe, vi måske har set mest op til, ikke mindst Hyrams og Kenneths kamp, var jo fantastisk. Og med den rigtige vinder, synes jeg. Når det er sagt, flotte, flotte amatørkampe, der viser det niveau, vi har i Danmark og i Norden. Så fantastisk aften. Det var en gala. Nu sidder vi jo og tænker ude i fremtiden, og det skal vi også, fordi det udvikler sig jo det her. Og vi mangler en superstar. Måske har vi en Dalby. Altså, hvor langt går han? Hvad har han i sig? Hvor meget potentiale er der, den dreng? Der er et kæmpe potentiale. Men på det her niveau, så begynder der andre ting at spille ind. Vi begynder også at have hele valget, om man for eksempel er parat til at flytte til udlandet. For at få kampen og for at være nærmere af, hvor det sker. Her snakker jeg om USA selvfølgelig. Og tage sin chance. Det ved jeg ikke. Det, jeg ved ikke, hvad Dalbys planer er. Jeg er ikke i tvivl om, at han har potentiale. Han er der. Spørgsmålet er, om han kommer der. Og der er så mange andre faktorer, der bestemmer det, end bare, at du er en superkæmper. Der ligger jo masser af MMA og venter derude. Jeg mener, det var 15. september, der er næste gang. Og man kan allerede købe billetter i øvrigt fra 1. juni. Og ellers er der nogle hjemmesider, man kan gå ind og kigge på, sådan lige ganske kort. Hvis der sidder nogen derude nu, som ikke kender så meget til det, hvor er det lige, de skal gå ind og finde oplysninger om, hvad der sker? Altså som udgangspunkt, fightergala.dk, European MMA, som den rene professionelle produktion,
Er endnu ikke helt op at køre med hjemmeside. Det kommer, men fightergala.dk vil have alle stævner fortløbende opdateret. Så det er bare at gå ind og tjekke det ud. Det er bare at gå ind og tjekke det ud. Pænt tak for i aften. Det har været en herlig MMA-aften.